Hej, så er jeg kommet hjem fra SF's sommertræf over på Ryslinge Høje Efterskole over på Fyn. Vi var blandt andet til topmøde med Poul Erik, formand i 3F, med Lars Store, administrerende direktør i Dansk Byggeri, Ville naturligvis, og Emilie Turunen, vores EU-parlamentariker. En rigtig skøn ordstyr i øvrigt. Meget striks. For hurtigt kottet af. Vi blev præsenteret for nogle tal, der hedder, at 17% af de unge ikke får gennemført deres eksamen i 9. klasse. 33% af de unge får ikke færdiggjort en erhvervsuddannelse. I Lolland Kommune, ja i hele Danmark, ønsker vi en tolærerordning i 0., 1., 2., 3. klasse. Vi ønsker også, at der maks skal være 22 elever i klasserne. Der er ikke tid til at få dem med fra starten. Og vi kan jo se, at det er nu, hvor vi får tallene kastet i hovedet, at der bliver evalueret på, hvordan har vi været. Det er ikke ordentlig opførsel. Vi kan gøre det bedre. Vi har ikke været med til at sige ja. Her, SF på Lolland har ikke været med til at sige ja til nogle af de skolelukkelser, nedlæggelser eller forringelser af borgernes service. Lars Store nævnte også, at 300.000 af de ansatte under Dansk Byggeri i en god periode, at deraf der er der 60.000, der ikke har færdiggjort en 9. klasse. Han sagde på en meget pæn måde, at de havde været der i 9 år, men at de ikke havde bestået nogen egentlig eksamen. Så tag jer sammen. Gør det for jeres børns skyld. Det er gået op for os andre. Vi har meldt os ind i SF. Vi stemmer på SF. Vi er ræberøde. Vi er meget humanistiske. Vi vil det bedste. Vi vil fremskridtet. Vi vil nutiden. Det er børnene, der er vores fremtid. Vi kan ikke ændre på de tidligere fejltrin, men vi kan i hvert fald undgå at lave nogle nye. Så SF for Lollands skyld her den 17. november. Hej hej.